Du skal have styr på din kalender og få set dine venner. Følge med i politik og danne dig et overblik. Og ikke gå og glemme, hvor dine bilnøgler er hen. Du skal have børn og karriere, spise sundt og motionere. Ikke blive deprimeret, du skal lære at prioritere. Have et sexliv, der fungerer, slappe af og meditere. Så bliver du selv realiseret. Ja, det er sådan, det kører. Til den dag, du dør.